I den her video fortæller vi, hvordan du bliver medlem, og et lille overblik på, hvordan portalen ser ud. I den her video vil jeg gerne gennemgå, hvordan man bliver medlem af DXN, og hvordan du får adgang til katalogen, og hvordan du kan se, hvordan du køber, og hvordan du får adgang til at se deres produkter. I første omgang, vil jeg gerne lige gennemgå, det er helt gratis at tilmelde sig. Det koster ikke noget. Og og hvis du ønsker at købe produkter, så kan du også gøre det via det login, du så opretter. Jeg vejleder her, laver en vejledning her. I første omgang vil jeg starte ud med at fortælle, at du søger for eksempel på DXN Danmark. Som noget af det første, så vil du kunne se her, der kommer en Facebook-link her, for eksempel. Det er den her side, vi står for. Via den her side, så kan du se hernede, der er der faktisk et link. Det er allerede det her link, du kan tilmelde dig igennem mig. Ved at du klikker på linket. Hvis du allerede er medlem i forvejen, for eksempel, der var at få adgang til at købe produkter af den slags, så kan du egentlig bare klikke her, for eksempel. Hvis du ikke er medlem, så er der lige nogle ting, du skal gennemgå. For eksempel, der har vi, vilkår. Ved at du gennemgår lige en gang her, og så, når du har læst det, eller bare at sige accepteret her, du har læst det og så accepteret, så i første omgang, der siger, lad os prøve at lave her sammen en fiktiv bruger, for eksempel. Du vælger for eksempel land, i det her tilfælde der er Danmark for eksempel. Vi kan kalde det en test. Navn, så skriv dit navn. Det vigtige er, at du får udfyldt alt det her, der står med rød stjerne. Test. Okay. Så vælger du fødselsdagsdato. Sådan. Yes. I forhold til det her for eksempel passport number og personal tax ID, det behøver du faktisk ikke at udfylde, da der ikke står den her røde stjerne. Men nationalitet for eksempel, der kan du også bare vælge Danish for eksempel. Og så, et telefonnummer kan egentlig være fornuftigt at taste ind, men den er ikke, står ikke med rød, så hvis du ikke er interesseret med at taste ind, så bare lad være. En e-mail er relativt vigtig at indtaste her for eksempel. Her taster jeg også en fiktiv mail. Og så for eksempel, hvilket sprog du ønsker, at teksten skal stå på. Ja, der vil jeg anbefale engelsk. Og så en adresse for eksempel. Der taster vi også en fiktiv. Og så for eksempel, at du for eksempel fra Odense eller fra Fyn af for eksempel. Og så et postnummer for eksempel her. Og så efter så kan du klikke continue. Vil du klikke continue. Der har du så selvfølgelig dine oplysninger, der viser den egentlig, som du kan se her, dine oplysninger, hvad du har tastet ind, og så, så er der selvfølgelig nogle conditions også, der lige hurtigt skal læse. Og så, når du har læst dem i hvert fald, så kan du egentlig klikke videre. Mange folk oplever det her problem, folk der for eksempel ikke er interesseret i at købe noget, men bare egentlig få et overblik, egentlig at bare tilmelde sig og se egentlig, hvad det er egentlig, hvad det egentlig de sælger, hvad de produkter kan have, den slags. I de næste step, der kan man lige til at gennemgå det i hvert fald. Så ved at du klikker her for eksempel, og har accepteret, og for eksempel slår lige den her fra her. Der fortæller den her for eksempel, at du kan registrere dig selv og sådan noget, også uden du køber noget af den slags også. Når vi går videre her engang, så vil du få de her 4 valgmuligheder. Hvis du ved, hvad du lige præcis skal købe af den slags, så kan du egentlig bare taste en af de forskellige ting, du ønsker. Sådan noget anti-juice her for eksempel, som er kendt til rygestop og egentlig meget sundt at tage dagligt om morgenen. Og så ja, hvis du ikke ønsker bare at registrere sig nu, og så at kigge på katalogen senere, så kan du bare egentlig gøre det, og så kan du klikke continue, og så confirm til sidst. Det er egentlig den vejledning, hvordan man tilmelder sig. Jeg kommer også lige til at gennemgå, hvordan egentlig brugervenligheden, og hvordan forsiden vil se ud, når du er logget ind af den slags. Forsiden eller portalen ser ud, når du har oprettet dig et login. Så man kan se her i hvert fald, så når du skal logge ind, så har du selvfølgelig dit ID-nummer. Det får du, når du har tilmeldt dig. Derefter har du også oprettet en adgangskode, som du også kan teste ind, og så selvfølgelig de her 4 chiffrer. Ved at du logger ind, for eksempel ved portalen, der kan man se her nogle restrictions og den slags, for eksempel nogle informationer. Den kan man egentlig bare lukke ned. I den her video vil jeg egentlig bare gennemgå, hvordan du egentlig får adgang til de forskellige produkter. Jeg kommer ikke til at gennemgå hele portalen.
Men du starter egentlig med at klikke på menu, og så online purchases. Hvis du har gjort det for eksempel, så har du de forskellige kategorier i hvad de egentlig har. Her har du for eksempel som forside, så har du kaffeprodukterne, teprodukter. Og så i næste for eksempel her, så har vi det food supplements også for eksempel. Der har vi selvfølgelig det kosttilskud i forskellige arter. Og så har vi selvfølgelig også, her har vi pris. Og når du gerne vil købe for eksempel, der ligger du bare i kurven. Hvis du vil kigge mere på informationer, så klikker du bare på selve billedet for eksempel. Så kan du egentlig se, hvad der står lidt her. Ingredienser og den slags. Ja. Ellers vil jeg gerne sige tak, fordi I så med. I kan ellers følge os på Facebook, eller tage kontakt til os via WhatsApp. Hvis I har spørgsmål, eller har problemer med det, må I gerne tage kontakt til os også via Facebook eller WhatsApp. Der er vi her for at hjælpe jer. Vi hjælper både på dansk, engelsk og arabisk. Så ja, tak fordi I så med. Hej.